Jeg har fået et rigtig godt spørgsmål. Handler teori U om mindfulness? For at en rytter skal kunne anvende teori U i sin ridning, så må du træne din hest med høj kvalitet i nærvær. Nøjagtigt ligesom du må have kendskab til hestens biomekanik, til hestens psyke, rytterens sæde og indvirkning og kropsbevidsthed. Teori U handler om udvikling, om vækst og om at skabe resultater. Teori U for ryttere kan hjælpe de gode ryttere med at blive endnu bedre med en metode, som harmonerer med Social License to Operate og top hestevelfærd. At implementere teori U i sin ridning kræver langt mere af rytteren end at have høj kvalitet i nærvær. Hvad hjælper det din udvikling og hestens udvikling at være mindful, hvis du ikke ved, hvordan du skal bruge det til at skabe forbedringer? Det er det, elementerne i teori U kan. Skab udvikling, uanset hvor højt niveau du og din hest allerede er på. Teori U for ryttere gør os bedre til hvorfor, hvornår og hvordan, og så hjælper den os tilbage på sporet, når tingene er gået lidt sideways eller kørt fast. Og det gør det for de fleste en gang imellem. Der har allerede været kurser i Danmark og i Norge. Vi har 2 nye på vej. Det første bliver i Jylland, det andet på Sjælland. Tilmeldingen kommer på Sporty, så det er her, du skal holde øje.